Velkommen til Schackenborg Slot. Kom med indenfor. Men først skal vi lige gøre et stop i Slotsgården og høre om det oprindelige Møltønder Hus, som går helt tilbage til 1200-tallet. I kan se, at vi har et barokloft fra den oprindelige tid med, man kunne kalde det, verdens dele, altså kontinenterne, helt ude i hjørnerne, og så har I sådan en rig, paradisisk fantasiverden i midten. Altså man signalerer, at man virkelig var ved muffen. Og så herover i portrættet har vi Hans Schack. Vi kan også kalde ham Hans den første Schack, men han vidste jo ikke, at han var den første. Og han er udstyret med elefanten. Jeg sidder her på en såkaldt italiensk trappe. Og I kan godt se, at trinene er ikke særlig høje. Og for at opnå den ønskede stigning, så skal der jo mange trin til. Det vil sige, at trappen kommer simpelthen til at fylde rigtig meget. Så siger jeg, og så siger vi her fra Schackenborg, tusind tak for jeres store tålmodighed, og vi glæder os til at tage imod jer igen næste år med andet og mere.